Hej, Sally Walker her, din hormonekspert, og velkommen til min hormonblog. Og jeg håber, I har haft en rigtig dejlig påske. Personligt har jeg fået rigtig mange e-mails, og det er jeg rigtig glad for. E-mails fra en masse kvinder, som har lyttet til en tidligere blog, hvor jeg har fortalt om Patricia. Patricia, som skriver, at hun er træt hele tiden, ikke så meget fysisk træt, men at hun er mentalt og følelsesmæssigt træt. Hun orker ikke, hun gider ikke, siger hun. Alle de ting, som tidligere har givet hende så meget glæder, dem orker hun ikke mere. Og så spørger hun selvfølgelig, jamen er det hormoner særligt? Hvad kan jeg gøre ved det? Altså kan det blive bedre? Og så videre. Og jeg svarede jo Patricia med, at det selvfølgelig er det hormoner, og det er de tre hormoner i særdeleshed, østrogen, testosteron og progesteron, som er på vej ned, som har en meget, meget stor betydning på vores mentale og følelsesmæssige område i vores sundhed. Og det vil sige vores hjerner. Og i særdeleshed det hormon, der hedder østrogen. Østrogen spiller en major, altså rigtig vigtige roller i vores mentalt og følelsesmæssige sundhed, i hjernens sundhed i almindeligheden. Bare det, at østrogen har rigtig meget at gøre med vores glukose, stofskiftelse og glukose, det er sukker, blodsukker. Og faktum, at vores glukosestofskift faktisk bliver mindre efter overgangen, altså mindre på grund af den dalende østrogen, måske 25%, end der er mere. Så det vil sige, at hjernens celler, som producerer alle de her fantastiske stoffer, serotonin og dopamin og noradrenalin og acetylcholin, alle de her stoffer, som hedder transmitterstoffer, det betyder så, at hjernens cellerne producerer ikke så mange af dem. Altså, så vi får den her ændring i vores følelsesmæssige tilstand. Og rigtig mange piger er ikke opmærksomme på, at det faktisk er et symptom af overgangen. Og det er nogle af de der symptomer, som rigtig mange piger egentlig ikke har lyst til at tale så meget om. Men det sker. Det er jo et af de områder, som ændrer sig, fordi vi misser store produktion af de tre hormoner, og her i særdeleshed, fordi vi misser store produktion af østrogen. Jeg har tidligere talt om en læge, som hedder Dr. Lisa Mosconi, som forsker rigtig meget i østrogen og hjernefunktion. Og det er det ingen tvivl, at hun har fat i noget rigtig vigtigt for os, så jeg vil anbefale, at I kigge lidt på hendes arbejde. Hun er en dygtig pige, hvor hun taler om at få indsprøjtet østrogen direkte i hjernen, om det kunne være en mulighed, og det er hun ved at faktisk kigge en del på i øjeblikket. Men ja, ladies, når vi nu kommer til den her overgangstid, i særdeleshed de sidste 40'erne, startende 50'erne, hvor østrogen er ved at være slut, altså det vil sige produktion i æggestokkene i hvert fald, jamen så er vi nået det punkt, hvor livet vil ikke være det samme som tidligere. På engelsk så hedder det the change, og jeg lover dig, du vil ændre dig fysisk, mentalt og følelsesmæssigt, det vil du, men fordi du ændrer dig, behøver det ikke at være til det værste. Alt for mange kvinder, der tænker, nej, men jeg er ikke den kvinde, jeg var før. Nej, du er ikke den kvinde, du var før. Det bliver du heller aldrig. Men du kan blive til en fantastisk kvinde. Og det er den vej, vi skal kigge. Vi skal kigge på alle de fantastiske ressourcer, vi har tilbage, og hvad vi kan bruge dem til. Og du vil så mærke, at din lyst ændrer sig. Ja, så prøv at kigge på det på den her måde. Jeg ofte omtaler østrogen som the mommy hormone. Og det vil sige, at så længe at vi har en masse østrogenfarne rundt i vores blodbane, så har vi lyst til at være mor for alle. Vi passer på vores børn og vores mænd og vores hus og vores arbejde og vores veninder. Og det hele er perfekt, og vi har energi og overskud og lyst til at alt fungerer perfekt. Men når østrogen begynder at dale, jamen det lyst, den energiniveau, den forsvinder stille og roligt.
for nogen, voldsom for andre, men den vil forsvinde, og dit lyst til at sørge for, at det hele fungerer for alle andre mennesker, det smutter også samtidig. Så det vil sige, at lige pludselig, så hører du dig selv sige, jeg gider ikke rigtig, jeg orker ikke, jeg vil hellere bare blive, og så videre. Ja, mit råd til jer her, kvinder, er go with the flow. Finder nye veje, finder ud af, hvad det er, der giver dig lyst, der giver dig passion, for det er masse ting, der er ud for dig. Absolut, du skal bare finde ud af, hvad det er. Det vil ikke længere være det at være mor for alle mennesker. Det vil være at være mor for dig selv. At sørge for, at du, da du beskæftiger dig med de ting, som betyder noget for dig, hvad det nu er. Men brug noget tid på det. Find frem til det, der giver dig lyst. Det, der får dig til at føle dig godt tilpas. Det, der giver dig lidt passion. For det er den vej, du skal videre i livet. Og du kan blive til en amazing kvinde. Det kan du. Absolut. Så jeg lover dig, du vil ændre dig. Men absolut kan det blive til det bedre. Det bliver anderledes. Absolut bliver det anderledes. Og det bliver nogen omkring dig, der skal lige vende sig til det. Men det skal de nok klare. Det skal de nok. Så vi ændrer os, men det kan være til det positive. Det er op til dig selv. Du bliver aldrig den kvinde, du var. Og østrogen er sindssygt vigtig for vores hjerner. Så som jer, der kender mig, ved, at jeg er stor tilhænger, at vi tilføjer en lille smule østrogen efter overgang. Det var det, jeg havde for i dag. Jeg håber, at det har været interessant for jer. Og jeg modtager gerne spørgsmål fra jer, så skriv endelig til mig på min e-mail sw@sally-walker.com. Fortæl, hvad dine symptomer er, og spørg om det er hormoner osv. Og så tager jeg det med på en af bloggerne. Jeg synes, det er så spændende, og jeg synes, det er så hyggeligt. Og jeg er rigtig glad for, at kan kommunikere med så mange af jer på den her måde. Men det var det. Tak for i dag, og vi ses igen. Happy hormones, happy life.